Hej alle sammen og velkommen til en ny video her på kanalen. Den her gang så omhandler det igen noget havørredfiskeri. Og jeg starter videoen lidt specielt ud ved at lave noget speak, men det er simpelthen fordi at det var en blæsende novemberdag. Lasse og jeg, vi var taget afsted, og det gik altså lige i mikrofonen. Til dem der ikke kender Lasse, så er Lasse pro-team fisker hos Savage Gear og fisker havørred hele sit liv. Så jeg har set super meget frem til at komme ud og fiske sammen med ham og se om vi kunne få nogle fisk på krogen. Men selvom at det blæste som det gjorde, jamen så begyndte Lasse og jeg fiskeriet, som vi altid plejer. Og lad os lige tage et kig i grejboksen til at starte med. Det er jo ikke særlig dybt derude, så jeg er nødt til at finde nogle blink med en lav kastevægt, som kan flaksere op i overfladen. Jeg tænker umiddelbart, at jeg vil starte med noget Seeger, og jeg er egentlig så kedelig, at jeg starter med en Seeger, som I måske har set før. Det er den her. Det er altså den lyserøde nu her i 13 gram. Den prøver lige at sætte på til at starte med, og så må vi se, om det ikke kan give en fisk ud. Det satser vi på. Jamen, i dag er vi taget til det her en lille vig herinde, som der typisk er hovedsageligt sådan nogle vinterpladser, og det foregår på meget lavt vand. Også lidt blødere og muddy her. Det kan de godt lide på den årstid her. Må gerne have været lidt koldere endnu, men det lever vi med. Og det kommer til at fungere hovedsageligt på fiskeri langs sivkanter. Vi har sådan en lille kryds herude, hvor man går over modsat side. Der kan også sagtens være fisk ude midten, så vi kan finde fisk overalt. Men vigtigst er, sådan nogle pladser, der skal vi finde fiskene. De går som regel i meget store stimer. Vi er lige nu her på vej ud til første spot, og som I kan se her, altså der er virkelig ikke særlig dybt. Det bliver godt nok noget snigerfiskeri, vi skal ud på, og det bliver sikkert også noget med at spotte med overfladen. Da vi stod og var i gang med at række lidt til, jamen så kunne vi også se nogle ørreder cruise rundt herhenne langs sivkanterne. Det bliver spændende at se, om vi kan få metal i hvert fald. Jeg kan godt forestille mig, at vi måske får nogle drilske ørreder, uden at vide noget. Men vi må bare ud og klø på, se om vi kan få metal. Var der 3 fisk efter? Hej! Kom så. Jeg havde sgu en følger. Men de skal jo ikke følge efter. De skal jo klappe tæen. Nej, se der. Ja. Ej, det var da utroligt. Så mange følger. De er godt nok picky lige nu. Og hovedsageligt, det de går og spiser herinde, det er dem her, det er hundestejler. Dem er de rigtig glade for at gå og spise herinde. Så der er føde til dem, og vi har også set nogle kutlinger, og jeg har lige haft 3 fisk efter, der er kommet trumlerne ind. Hugget ikke, så de har ikke stukket sig. De er ikke sendt til tandlæge endnu, som man siger. Og skal nok også videre den her. Så det kan godt være, at jeg snart skal skifte igen, fordi nu har de set der, og hvis de stopper med at følge efter, så er det bare med at skifte avn. Det der med at køre med det samme hele tiden, det duer sgu ikke. Giv dem lige et par chancer til, og så skift. Sådan! Sådan der! Øj, den går da helt amok. Så lykkes det. Og der er en lille fjordfisk her. Wow. Men det er smukt. Chup! Yes! Så er der hul på bylden, Anders. Ja, den er lidt bedre, den der. Ja, der er en lille fyr, men... Ja, sådan der. Der var der lige sådan en målsfisk her. Lige par 40, der lige klappet på. Så det viser altså, det er sanddilen, de gerne vil have lige nu. Så det er altså det, de får. Det tror jeg faktisk er dagens mindste, det her, er det ikke det? Det er sådan en typisk fjordfisk, det er sådan nogle, de bor herinde altid. De har den her lidt sjove gylden farve der, hele året rundt. Shup. Og igen på sandil. Jeg var faktisk lige ved at skifte, fordi nu har jeg egentlig bare haft nogle følgere her, hvor de ikke har taget den. Men der var så en, der lige får
der gerne vil have den alligevel. Så nu får den lige på skud med, inden jeg skifter over til noget andet. Så men, det er bare at klø på. Som I kan se nu, så skinner solen, og vinden har lagt sig en lille smule. Det er faktisk blevet rigtig behageligt at være herude lige nu. Men vi har fået 4 fisk i alt indtil videre, og det har desværre ikke været det bonanza, som vi virkelig havde håbet på. Ude midt i det hele, der havde vi altså en del hug, og vi havde en del følgere. Lasse han knaldede 2 fisk lynhurtigt, men ellers derfra så gik det hele lidt ned ad bakke. Vi havde håbet på at finde nogle lidt større stimer, men det var altså ikke tilfældet den her gang. Lasse, skal lige sige, mistede en rigtig fin fisk helt inde ved sivkanten, som desværre hoppede af helt i overfladen. Den havde varmet lidt på det hele, vil jeg sige. Den har gjort det rigtig godt iblandt de lidt mindre fisk, vi har fået. Men lad os håbe på, at den kommer senere. Lige nu i hvert fald, der vil vi lige hurtigt gennemgå, hvad er det for nogle blink, vi tænker virker rigtig godt til det kommende vinterfiskeri nu her. Hvis vi skal snakke lidt om farver her til vinterhalvåret, der er det jo meget klassisk, at man bruger nogle lidt mere hissige farver. Men jeg synes faktisk, på nogle dage er det de neutrale farver, som der kan være faktisk bedst. Og det kan være for eksempel noget kobber. Den er så lidt mere skrigende, den herovre, men sådan nogle her, de er en ganske almindelig blink, hvor du bare sliver alle farverne af, så de faktisk bliver helt rå. Det kan være fantastisk på nogle dage. Hvorimod andre dage, så er vi over i de mere skrabe pink farver. Og faktisk helt ude i noget techno-grøn her. Det hører også bare vinteren an. Men man skal ikke lade sig skræmme af neutrale farver om vinteren. Det kan faktisk nogle dage være det, som der giver allermest. Fisk! Øj! Øj, det går helt amok. Ja! Her endelig. Lige omkring målet, vil jeg tro. Den kommer der. Oj! Kommer du her. Kom så, fisk. Kom så. Ja, ved du hvad, den sidder rigtig godt, den her fisk. Skal vi lige holde den op her? Prøv lige at se. Smuk, tyk fjordfisk, og de er bare utrolig stærke lige nu. Så skal den fisk gå lige have friheden igen. Nå, så er vi i gang, Lasse. Fundet nogle fisk. Så kom du også på tavlen. Så kom jeg op på tavlen. Så kører vi. Øj, det var fint. Prøv at se der. Så du den? Nej, det var fint. Hvad? Ja. Jeg havde hug. Ja. Lige her, du er lige spændstop lige her foran. Sådan. Nej, røg den af. Ej. Nå, var det lige i overfladen, den kom der? Den kom lige en trykbølge, så jeg lå kun lige koldt, og så var den. Ja, du så bare lige trykbølgen. Yes. Ej, hvor ærgerligt. Lasse og jeg havde gået det meste af dagen og bare håbet på, at vi kunne finde den stime med de lidt større fisk imellem. Men efter mange timers fiskeri, jamen så gav vi lidt op og tænkte, at nu er det altså tid til at skifte taktik. Så vi hoppede ud af vadestøvlerne, pakkede vader sammen, og så var det ellers bare at køre afsted til et helt nyt spot og fisk der den sidste halvanden time, vi havde at gøre med. Ej, den røg fandme også. Den tror stadig, den er kroget på at se. Ja. Det var det, jeg sagde. Den troede stadig, den var kroget. Den var med at stå og springe. Ja, sådan der. Ej. Ja, den er der. Det er sjovt, sådan en forskel der er på dem, ikke også?
Det er så mange forskellige, der går sammen. Sådan der. Ja, så begynder det der at komme lidt fisk på tavlen. Ja, det gør der. Vi tager lige en hurtigt igen her. Nu kører vi bare. Og det var tre hug i 3 kast. Den tager vi lige den fjerde her også. Ja. Jeg har lige skiftet over til sandil igen. I de der 13 grams pensel i rød og sort. Og det... Ja. Igen så er det sandil, den her. Nej, den smutsko. Vi står her og snakker. Ja, der er lige en her. Så, men jo. Det er den her, de bare vil have lige nu. Så nu får den selv. Ja, vi har haft mange puk og følger lige nu af det sidste tid her. Nu er lige så man kan få dem til at blive på os. Hvilken dag det har været i dag. Vi fik en kanon afslutning her til aller sidst. Men der skulle kæmpes lidt. Men der har været masser af aktivitet. Det har der. Vi har i hvert fald, altså selvom vi har landet lige over 10 fisk, så er det stadigvæk virket tam. Ja. Alle de puk og følger og bedste fisk, vi har haft. Altså vi snakker lige om, vi tror vi har haft omkring 30 kontakter i dag, så altså, hvis det havde været en anden dag, og de fisk bare havde taget avnen med 110%, jamen så har det været en ubeskrivelig god dag. Så har vi haft numre. Ja, så er det næsten været for meget af det gode, ikke? Men det er også fedt, når der skal arbejdes lidt for det, fordi hele begreboksen, den skulle kigges igennem, og der var masser af avnsskift. En dag, hvor der virkelig der gik lidt taktik i den, og al den teori omkring, hvilke avn man skal bruge osv., den gav bare på det her til allersidst. Der er ikke mere end at sige tusind tak, fordi at I så med i den her video og knæbragte ud. Godt kæmpet, Anders. Ja, godt kæmpet, Lasse.